Vi laver et anlæg her på Hellerup i en meget, meget dyr båd, vi lige har købt for alle vores penge, vi har fået via konfirmation. Godt. No. Det sker altid for folk i Hellerup. Yeah. Det her Og nu er vi sejlet ud til Mors Klint. Kan I se bådene derude? Hawaii Honolulu havnen. Ja, det er der, vi er. Så skal du se, der er et palmetræ, der lige er været. Ja. Så er roligt, folk, det er bare et palmetræ. Palmetræ. Vi er nu kommet for at sætte hvide flag mod kampen om Frihed. friheden. Og vi har taget en masse lys Helleruperne på havet. versus Honolulu-folket. Ja. Honolulu. Honolulu. Og vi har de her som kampmateriale, men det går vi i smulder nu, fordi nu er freden stillet. Vi har lidt sne, har Gud vi. bevare Hellerup på Honolulu i fællesskab. XOXO. The Black Magic Man. Got rabies.